Så er det blevet den 1. juni kl. 11, og dagskolen skal på den årlige bakketur. Nå, så er vi på tur igen. Er I klar til turen til bakken? Ja! Og vi møder resten derinde. Ja, altid det også, fordi vi var på tur også. Og solen er begyndt at skinne, det gør den altid, når Rosa skal nogle steder. Derfor det er sådan nogle flinke elever, vi har på Rosa Dagskole her i Roskilde. Så har vi i bagenden, det kan du se, der er Jan, han har købt en kasket med skyggen bagud. Ja. Der har vi jo så er vi nået ind til bakken, ja. Og vejret er fuldstændig, som det skal være. Ja, og du er da lidt så fræk, som andre jo. Ja. Er der flere derinde i bussen? Hjemme på gamle. En. Okay. Ja, for det var så det er meget værd. Der er en, der bliver overfaldet. Jeg har heller ikke haft dem i 14 dage jo. Så smiler du til kameraet, Lone. Det har jeg set alle de andre år. Jeg tror, det bliver også. Så er vi nået ind i restaurant Brædebyen. Vi er sultne og klar til at gå til buffeten.
Nu skal de ud og køre race, de to, ikke? Så bliver begge to appelsin, de to. Hvor kan jeg på speederen? Jette kan ikke nå ned til speederen. Det er også lige ved siden af. Nej, men der skal også en til at styre, jo. Smukke pige. Her er vi. Så kan Jette se, hvordan der starter selv nu. Det var lidt endnu, han ved. Måske går så også lidt fint. Kan vi ikke give den bare til næste? Ja, der er køkken med skylden. Så nu har han sat sig til ret derovre. Var det ikke længe? Vi kører så på bilen meget meget. Og vi spiller frit valg på hylde 1. Hvis man har nummer 6. Jamen sig mig engang, er klokken allerede på 3? Det er den jo. Ej, nu er jeg jo kommet fuldstændig forkert i gang med den her forestilling. Jeg tror lige... Goddag alle børn. Goddag, herre. Og goddag alle voksne. Og goddag til alle jer midt imellem. Og i dag tror jeg også skal sige goddag til Bjerret. Velkommen Bjerret. Se, jeg har gået hen og fundet mig en lille kæreste, og i aften skal jeg ud til hende, og så har jeg sådan en flot buket blomster med. Nej, nu har jeg ikke nogen blomster til Pirate. Det er jeg rigtig ked af, fordi jeg ville så gerne have haft en rigtig fin buket med ud til Pirate i aften. Om bagved mig? Nej, der er der ikke nogen blomster om bag mig. Det er der sutter, der hænger derinde bagved. Hvad? Om på buketten? Er det rigtigt? Vi kigger lige i gang, det kunne være det. Der er der ikke kommet nogen blomster. Jeg tænkte, det kunne være, I kunne hjælpe med at trylle nye blomster frem. Skal jeg prøve at sige hokus pokus og se, hvad der sker? Vi prøver. Hokus pokus, filiokus. Nej, der kommer ikke nogen nye blomster. Hvad det er jeg rigtig ked af, fordi hvad skal jeg så tage med til Pirate, når jeg kommer ud til en i aften? Hvad? Under armen? Nej, jeg går ikke rundt med blomster under armen. Hvad siger du? Den anden side af armen? Nej, jeg tror heller ikke, jeg har nogen blomster under den anden side af armen. Nej, vi bliver nødt til at finde på noget helt andet, så. Hvorhenne? Om på buketten? Er det rigtigt? Nej, I har jo allerede tryllet blomster frem. Tusind tak for hjælpen. Tak skal jeg have. Men jeg går hen og bliver 16 år, så skal... Nej, der tror jeg godt nok lige, hun prøver på at bilde mig noget ind. Er det rigtigt, du er blevet 16 år? Når du blev 6 år, jeg synes lige, du sagde 16. Det kunne heller ikke rigtig passe. Du skal se, når man er 6 år, så skal man have julepynt på alle 4 sider af sit juletræ. Og så skal jeg lige høre, når I har juletræ hjemme hos jer, er det sådan et, der når næsten helt op til loftet, eller når det helt op til loftet? Kan du huske det? Næsten helt op til loftet. Så kan jeg godt se, at jeg har ikke noget at pejle med. Det her det når nok ikke næsten helt op til loftet. Men det hvad jeg gør, så tager jeg fat hen i midten, og så laver jeg sådan et grængenædisk juletræ. Skal Lone lige se, hvad hun skal have af kagen. Yes. Af løg.
Du skal vel ikke have den hele? Så skal Lone have kage. Og det skal være med noget af det fede. Nej. Det var bare mere chokolade. Jeg troede, du skal have noget af det fede på, Lone. Der er flere, der skal have. Men det er en anden slags. Der er rigtig drift om kagebordet her. Ja, altså for næste gang prøve. Godt leg. Det er ikke så svært. Og så skal du sigte på de røde. Du skal se en pakke, og så den tekst derude. Og så skal du se, om du kan få den til at ramme. Børge. Dronningen af Saba. Det er Korsbæk. Så er vi nået til postgården. Montjener Bold er klar derinde. Stationen Korsbæk. Nå, har det været en god dag på bakken? Jeg kan ikke høre noget. Kan vi gøre det en anden dag? Okay. Tak for turen.